Har du? Okay, okay. Er nu nogen af jer i kop, jo? Er nu nogen af jer i kop, jo? Ja, jeg skal få den senere dag. Okay, 2 sekunder. Jeg har ikke så mange fans lige nu, men sig thank you, shop! Thank you, shop! Helt sikkert. Hvor fuck er jeg sammen med? Grund til, at der ikke er så mange, det er fordi, der ikke frivilligt til at lige slutte sådan noget. Men ellers så laver vi en part 2, hvor der er rigtig mange, der siger det. Peace.